Ugens krimi er Guds hånd af Philip Curry. I Guds hånd der hører vi om Scott Manson, som er manager for London City. Det findes ikke i virkeligheden, men det gør det her. Og de skal til Grækenland for at spille Champions League-kamp. Det lyder jo dejligt, men midt under en kamp, så dør deres stjerne angriber. Og Scott Manson bliver nødt til at lege detektiv i et strækkeramt og plade Grækenland for simpelthen at finde ud af, hvad der er sket. Noget af det, der er rigtig godt ved den her fodboldkrimi, det er, at der er rigtig meget humor inde i. Så hvis du ligesom jeg kan lide død, humor og fodbold, så er Guds hånd lige noget for dig.